Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Mit navn er Anders Rasmussen. Og min kanal, hvor jeg vil lave nogle... Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Mit navn er Anders Rasmussen. På kanalen vil jeg lave videoer med vlogs, ferier, ture og bare alle de latterlige ting, jeg går og laver med mine venner i fritiden. Håber, I vil følge med på min kanal, så I kan følge med i alle de latterlige og generelt gode videoer, jeg kommer til at lave. Håber, vi ses i næste video.